vi går, mens du spørger. Jamen, nu står vi foran Nødvej 2. Og hvem er det nu, der... Det, jamen, der har vi jo Sten! Hej, Sten! Nej, skal vi ikke skåle? Jo. Fordi nu skal vi bare gå den sidste tur her. Skål. Inden jeg overlader slottet til en ny ejer, som jeg er sikker på bliver enormt glad for at bo her. Ej, hvor er det dejligt. Så nu tager vi turen, men skål. Skål. Bobler. Kan vi ikke få nok af? Nej. Skal vi gå ind og kigge? Ja. Så giver du en guided tur. Ja, men det er min postkasse. Det er Stens postkasse, nummer 2. Så er der ellers min runway her. Ja, det var en dag, jeg kom til at køre ind i nogen. Det er hoveddøren. Det er hoveddøren ind til min lille dejlige gård. Vi tager lige et byr rundt her, ikke? Fordi der kan man jo også komme ind. Man kan holde i skygge. Nej, hvor er det dejligt. Især når solen den bare blænder det hele her. Så kan man bare lige hoppe ind i karetten. Og det er min dejlige genboer derovre, Bente og Finn, og så har jeg mine nordmænd til den side. Det er også til den anden side her, ja. Det er over til venstre. Så smadrer søde naboer og genboer. Ja, men så går vi herind. Her er dejligt usgenert. Hvis det er sol, og det ikke tisser ned, så er der altid godt at sidde her, som du ved, både morgen, middag og aften. Det er dejligt. Ja. Mange dejlige morgenmåltider. Ja. Og vi har mange gode madfotografier helt tilbage fra, hvor længe er det, jeg kendte dig? Fra 91, tror jeg. Ja. 25 års jubbe. Der er rigtig mange gode madbilleder. Mm. Det er folk jo så glade for at se. Vi skåler lige igen, ikke? De vil hellere, se hunde og katte. Ja, men det er som i går. Og bøgen. Bøgen har set ud på rigtig mange måder i alle de år. Ja, og den har haft nogle kæmpe grene her også. Men jeg har altid holdt det åbent her, så der kunne komme sol ind i gården hele dagen. Jeg tager lige herover, for det er nemlig herover, solen kommer ind. Og så, hvor langt er det nu, du har skåret det helt ned? Jamen, den er opstammet. Det er 3 år siden, jeg opstammede den sidst. Nu ser jeg alle de der kæmpe grene, ikke? Så det er noget af det arbejde. Og så også, altså netop de der skud, der kommer hele tiden. Hvis jeg holder dem nede, så er der også mere lys ind i stuen. Mm. Og stuen er jo lige på den anden side. Ja. Ja. Men det her, det er så solstedet fra tidlig morgen, når solen kommer her. Det vil også sige, at jeg prøver sådan at holde træerne nede i et vist niveau her. Mm. Ja. Så. Og det er et skur? Der er mit dejlige skur. Det er meget større indvendigt, end det ser ud til. Det er faktisk en helt balsal. Der kan være. Der har alle mine havemøbler og cykler. Mm. Men det er jo tømt nu, fordi nu skal jeg flytte. Og det er jo sådan set grunden til, at vi tager den her video. Fordi det kunne være lidt sjovt at have. Ja. Så er der en toilet og badeværelse. Og det er simpelthen super dejligt, fordi man kan sidde på potten og følge med ude i haven og se, hvad der sker. Meget og der er plads, convenient. Og der er plads i vindueskarmen, til man kan have en drink stående. Jeg elsker jo at have noget stående, når jeg går i bad. Nå, hvor det skønt. Især når jeg kommer hjem fra stranden, så er det jo dejligt. Så både lige fra morgentæen til godnatbajeren, var jeg ved at sige. Så kan man sidde og og lufte lidt ud, også hvis det er nødvendigt. Mm. Ja, og så er der værelse til, og så er der... Det er mit værelse, Anne. Det er dit værelse, som i gamle dage var Pias, der kommer fra Schweiz og boede her. Som du så har overtaget nogle år her. Og det er som en regnvandstønde. Det er jo simpelthen bare super lækker at tappe sit eget vand her. Og måleren løber ikke for fulde gardiner. Ja, og så er der min baghave. Der måtte jo have en gynge, hvis der nu... Jeg tager lige en tur. Jeg tror, jeg har brugt den ikke så mange gange. Men det er hyggeligt. Det er så hyggeligt. Det var også der, hvor Rosetta hun, boede den sommer. Med på sommerferie. Det var kaninen. Så lavede vi løbegård med skraldspanden. Ja. Der er mange minder. Så er der jo her min baghave, som igen dejlig beplantning ind til...
naboerne til alle sider, som gør, at jeg er usynlig. Det er jo smadret vej. Og samtidig er der også, har jeg sørget for, at der er sådan en blanding af noget stedsegrønt og noget løvfældende, som gør, at der hele året faktisk er rart at kigge ud af vinduerne. Mm. Og vinduerne? Og vinduerne, der har jeg altså mit gavlvindue der, som jeg jo ikke har haft i så mange år, som er rigtig dejligt at kigge ud. Og når der kommer rådyr gående på deres morgenvandring, der er perioder, kommer der den gamle med to kid, som tror, de er kommet her to eller tre år. Og stadigvæk forleden dag kom hun rendende her. Hun er simpelthen stor og går sådan rundt, og så smutter hun lige dyb, og så ind imellem her. Ja. Og man kan slet ikke forstå. Altså hun jo kender jo, altså hun kender vejen. Hun kan se, hvordan hun kan bare lige smutte ind igennem det. Altså. Ej, ja, for det kan man jo ikke se herfra. Nej, det kan man og så se lige, hvad du har lavet for et fikst lille bord her. Ja, det. Og taburet. Denne her bøl og den der, det har stået her, fra jeg købte huset for 30 år siden. Og det stod her, før huset blev bygget, altså før grundene blev udstykket, har jeg fået fortalt. Og så synes jeg, at jeg skulle bare have noget mere plads og luft her. Og så måtte jeg bare lave sådan en lille dims der og understille til bordet. Det var alligevel faldet skilt, og så tænkte jeg. Nå, var det hyggeligt. En lille krog, sådan lidt lysthusagtigt. Og så er der... Der har den jo set meget forskellige ud gennem årene. Haven, hvor nogle gange så har alt græsset er slået, og specielt det område heroppe, hvor jeg har haft badmintonbanen i olympiademål. Herover? Det har så, ja, hele det område. Ja, vi tager her. Lige herover, der er lige ja. Nå, ja, der brændestablen også. Det, også. Ej, det har været sådan en flot brændestabel herover. Nej, den der har aldrig været så køn. Men der har været sådan en flot en, der var lige her. Ja, men der har jeg sådan, jeg har faktisk været selvforsynende de sidste 17-18 år. Og det der, det er tørt nu, så det kan bruges. Og så er der altså bare lige de der dimser der, som... er lidt for store til, at jeg selv gider bakse med. Og så er der ellers, hvad der skal være. Sådan et par trillebøger og lidt plastikstol, som jeg fik af nabo, da de flyttede for nogle år siden, som er ligget oppe på loftet. Så enten så skal den nye ejer overtage den, hvis det er, eller også så kan de jo bare blive smidt ud. Altså. Og den blå stol har sin helt egen historie. For den fandt jeg ude på stranden i Tisvilde i 1988. Hvor jeg faktisk havde været syg og haft noget nerverodsbetændelse og ikke kunne gå ret langt. Og så lå den der simpelthen skyllet op på stranden. Det var sjovt. Et par kilometer derude af ved Trøjerskoven, og jeg havde det bare sådan, den måtte jeg med hjem. Der var den altså blå og flot. Så jeg trak den hele vejen ind til parkeringspladsen, hvor jeg parkerede. Og det viser sig, at det er en australsk designerstol, som formentlig er skyllet over bord for en eller anden. Ja, luksuslejner. Ja, whatever, ikke? Ej, hvor det skæg. Og så her har jeg faktisk, da jeg gravede det der ud, det var fordi, jeg havde 4-5 cykler. Det var mens, der kom flere mennesker i huset heroppe. Mm-hmm. Eller, ja. Så der havde jeg ikke rigtig plads inde i skuret, så der gravede jeg simpelthen det der hul ud. Og nu er det bare ved at falde sammen, ikke? Men der kan stå en 4-5 cykler dernede. Det er smart. Og katten har været glade for det, og pindsvin og alt muligt. Og der ligger Rosettes bur derhenne, kan jeg se. Det er simpelthen bare en gammel skrædder. De der normale skrædderspande, som jeg så også bruger til at brænde skidt af i. Eller hvad hedder sådan noget? Ja. Men der skal jo være sådan en krog, hvor man bare kan rode. Det skal der være. Det er behov for i hvert fald. Nu skal vi gå lige en hurtig tur. Vi går lige en hurtig tur her. Hey, det var badmintonbanen. Ja. Og det var her, hvor Niels han slog sine folder. Ja, det gjorde vi begge to. Ja. Men der var den her bøg. Den var simpelthen klippet her, fuldstændig som en væg, the wall her. Og så var der plantet de der birketræer, og så kunne man sidde herhen. Nej, det var før birketræerne, tror jeg. Ja, der kunne man sidde derovre med et lille bord, dem der ikke spillede, og sidde og se på og få en lille en. Og jeg faktisk kunne have taget nogle rigtig gode billeder af en fotograf, en Christian, her foran det her. Som hvor jeg står og laver min morgengymnastik. Men det er jo skønt rum her, min baghave. Og så er der ellers
meget af det her beplantning, det er helt tilbage fra 95. Tujaerne, ja, dem kan jeg godt huske. Tujaerne, de var 3,5 meter høje, da jeg plantede dem. Og de her taks, de var, jeg troede, de taks ville lugte til, fordi naboen havde fældet. Og her har vi tujaerne. Ja. Og hvad sagde du, hvor høje var de? Jamen, de var cirka 3,5 Og hvad er de nu? Hvad er de? De er 4-5 stykker, men jeg har også taget toppen af dem. Jeg har i hvert fald taget 1,5 meter af. Helt crazy. Men det er sådan dejligt stille og roligt område. Ja. Men det er sådan en meget dejlig tur at gå lige her. Og sådan om morgenen også specielt. Men Men det her, ikke? Ja. Sådan har det jo ikke altid set ud. Da jeg købte huset, der var det en skov. Simpelthen hele vejen herover fra bøgen. Og så ind. Det var lige så højt som bøgen og birktræerne nu. Det var mens mine forældre levede, så min far hjalp mig med at fælde de der træer. Og så fik vi simpelthen ordnet her og lavet en badmintonbane. Og den, så i princippet kan det der meget hurtigt retablere, så det bare bliver en græs, hvis man vil bruge til bold eller whatever, ikke? Og så har du nogle naboer herinde også. Der har jeg også nogle naboer der, som da jeg flyttede ind, der boede et gammelt par Skårensø, som havde boet her fra det blev udstykket. Og det var sådan meget specielt, fordi fruen, hun ville gerne kunne sidde inde i huset og kigge ud over det hele, og så alt blev bare klippet ned sådan en meter, halvanden meters højde. Så der var ikke, der var helt åben i hegnet, og det var ikke altid lige spændende. det blev anderledes. Og så når jeg havde besøg af piger fra Schweiz, når hun boede heroppe nogle gange, 3-4 uger om sommeren, så gik hun tur i haven, som hun elskede, og så kom Skovensø hen, og han røg på sådan en stinkende cigar, ikke? Og kom hen og ville meget gerne tale med hende ved skældet der, og jeg prøvede sådan at, ja. Men de var jo også søde og rare, altså. Det værste var, at de skulle måske ikke have fortalt det, eller jeg skulle ikke have fortalt det til det nye, der flyttede sig ind, fordi der var plantet 3 birketræer her i haven, som de havde plantet for hver deres barn, da de blev konfirmeret. Ja. Eller, nej, det kan jeg ikke huske, om det var, da de blev født eller konfirmeret. Og det vil sige, dem, de blev altså ikke fældet før til sidst. De var kæmpe store, også de nye ejere. Så der lå jeg sådan i skygge nogle timer om dagen på den bekostning. Man fælder ikke sine børn. Nej, man fælder jo ikke sine børn. Det er rigtigt. Det her, det er faktisk nogle taks, jeg havde hjemme på altanen, der er både Saxogade. Vi skal lige have lyset ind, så vi kan se dem. Ja, men der er nok det ved at blive lidt mørkt. Som jeg også har købt, da de var... det er så vildt, ikke? Jo, det er sådan en lille busk, du har købt. Købt, da de var sådan 50 cm. Og hvor er det vildt. Og nu er de bare nogle 3 meter. Ja. Men igen, det er stadig så grønt, så det vil også sige, om vinteren, så er der også stadigvæk lukket af heroppe, så man ikke... Og så kommer det her område, hvor jeg fældede for to år siden. Nej, halvandet. Sidste år var det, og forrige år, hvor der stod nogle grantræer, som efterhånden var visne hele vejen i bunden. Nå, de stod hele vejen her. Men ellers har de stået hele vejen hen. Har de stået helt tilbage også i 20 år, hvor jeg bare har kappet toppen. Hvor var det nu, juletræet stod henne? Hvilken et af dem? Det, som I havde med hjem, og som I gik ud og plantede med dine forældre. Ja, det var et, hvornår var det? Det var i 90, julen 90. Det var året før, at jeg kom. Det var før, du kom ind i billedet, og før jeg mødte Niels. Ja. Men det var julen, hvor vi var heroppe, hvor det var 30 graders frost eller sådan noget. Men det var et juletræ, som jeg havde købt ude på Grøntorvet, og vi havde inde i stuen, som jeg så senere plantede ud, ikke? Og for... Hvad er det, 3 år siden? Nej, det er mere. 5 år siden måske, der kappede jeg sådan lige 10 meter af toppen. Og så fældede jeg det helt for 4 år siden. Men det kan vi se heroppe, der er stammen simpelthen. Hvad skal vi tage en svink herind? Ja, lad os lige tage svinkeren herind. For det er jo så. Altså vinen her, den er også tilbage fra 91,
Det er nogle blå druer. Jamen, du det kan jeg dem, huske, da du var ude og købe dem. Ja, og de, de bliver modne først her i begyndelsen af oktober. De bliver helt mørkeblå. Vi har jo også brugt bladene. Kan du ikke huske det, vi har lavet til at lave indbagte? Det kan jeg godt huske. Nogle fyldte vinblade. Ja, det er rigtigt. Det glemmer jeg nogle gange. Men altså, nogle gange har jeg jo simpelthen bare plukket, når de var helt friske. Og blanceret og lagt i fryser, så man bare lige kunne tage dem ud og bruge dem. Vi har altså også, når der var ny skvallerkål. Det har vi også. Hvad er det nu, vi har lavet med skvallerkålen? Jamen, du havde nogle opskrifter. Ja, ja. Det var dengang, at jeg var meget vegetar. Ja, og så var der brændnælder, som vi også lavede. Og vi var, det var simpelthen bare for meget. Jeg kunne ikke klare det i hvert fald. Så lavede vi brændnællesuppe, og vi lavede skvallerkålsalat, og jeg gik helt bananas. Ja. Men der blev pænt ryddet. Og vi havde også Fernet Branca, tror jeg, på det tidspunkt, så vi lidt på det. Det var også opfundet dengang. Men jeg har, og så var det gået højt for os, og så har jeg høstet noget med en 12-13 kilo druer. 12-13 kilo druer? Ja. Hold nu lige op. Hvor jeg så har lavet saft og frosset ned i isterningposer. Og de smager bare lige til at til drinks, eller bare tage sådan et shot med 3-4 terninger. Det er koncentreret druesaft, uden tilsætningsstoffer. Og hvad har vi herinde? Jamen, der er jo så et gæsteværelse også. Og så der, har jeg jo fugle på alle vinduerne. Den der spurehøg, som i hvert fald har bevirket, at der ikke er så mange fugle, der har lavet livet ved at flyve mod de store det, når jeg er billedet der. Ja. Og vi fik ikke det her billede, den det her vindue med, fordi det er jo soveværelse. Master bedroom. Ja. Ja. Og så har jeg jo solgt det. Og så er der køkkenet her. Og det er jo sådan, det er lidt mørkt det her, men tidligere var der jo sommer, hvor det var rigtig varmt. Mm. Hvor det var enormt dejligt, at der var skygge. Men altså, nu er det grået lidt rigeligt til, så... Så var min krydderrigkasse her, som jeg lavede for et par år siden. Sådan en Silvan-model, men hvor jeg så... Hvor der lynhurtigt kom dræbersnegle i. Så jeg satte det her kanter på. Det kan jeg absolut anbefale. Det er også det, jeg snakker om med dit... Jeg ved ikke, om du har snegle nede hos dig. Jo, men, mange. Ja, men den der, den har altså bevirket, at der overhovedet ikke har været snegle i. Ej, det er smart. Det kan de ikke finde ud af. Og så er der ellers... Så du har persille, og du har timian, ja, og du har citron-timian. Jeg elsker jo citron-timian. Ja. Det er simpelthen, og timian er jo sundt, det er jo godt for immunforsvaret. Altså timian hedder sådan nok thymus, men bare sådan et par kviste citron-timian ned, og så noget kogende vand på. Det er dejligt. Ja. Og løvstikke. De er jo gode til, altså det er jo smadret godt til kartoflerne. Mm. Lige at koge kartoflerne med løvstikke. Og så ellers så er der det der bord stod også, da jeg købte to, det vejer et tons, men her, nogle gange så har jeg slæbt det herover. Men det er ligesom det, jeg synes, det hører mest til her. Det er et skønt bord. Ja, og man kan gå på det, og der sker ikke noget. Du kan slå i bordet, altså der er ikke noget. Jeg tror ikke, man kan finde sådan et bord i dag, der er så solidt. Følger det med huset? Ja, jeg synes, det bør være. Og det er Karens gamle, min baghus, sofa og stole og sådan noget, jeg fik, da hun flyttede, som også jeg har haft det rigtig godt med. De var sådan et eller andet gråt, og nu er det så. Vi er der sådan på retur, men... Der har vi også siddet og fået en og to drinks der. Ja, utrolig hyggelig krog her. Ja. Og så når krisen har haft nogle år, ikke, så... Der er det... Var der ikke noget med en fest, og så det var lige efter, markisen var kommet til verden her? Jo, der havde vi dækket op. Vi var sådan 20-30 mennesker eller sådan noget, ikke? Og havde borde her og borde herude. Ja. Og så begyndte der at regne. Så vi fik flyttet ind under, og så kørte markisen. Den kan jo køre helt herude.
Og så blev det solskin igen, og så var det, hvad jeg jo så ikke vidste, fordi jeg ikke havde prøvet det der før, det var, at alt det regn, eller der var på markisen, det kørte, brøvede så lige ned på alle dem, der sad inde under der, så der lige kom en regnskud. Men på den måde er det jo smadret rart. Også bare nu, vi skal sidde her og noget at spise om lidt, ikke? Så sidder vi i læ. Og hvad er det nu med den der? Carpe diem, som jeg har fået, da du var over og besøgte din mor i, var det Skotland eller England? Det var England. I England, ja. Lidt uden for Manchester. Ja, den er jo bare så fin, altså. Så ja, så kigger du jo bare lige ind i huset. Ja. Så skal vi tage en hurtig tur op i forhaven? Ja, det skal vi. Det skal jo heller ikke. Nej, men det er ret hyggeligt. Så er der jo min rhododendron, og den der har en helt særlig historie. Hvad farve har den? Den er lilla, og det er den sidste, der springer ud. Men den, mine forældre boede også, eller de boede på Strandvejen lige ved Esbjerghavn, og havde forretning og så videre. Men så var der et lille gule hus ved siden af, og så en dag min far kom ud, der var så stod der simpelthen bare sådan en lille kvist, den er bare med sådan en lille tørret sag, som stod til storskræl. Og så spurgte min far, Eva Ræ, som dengang havde det huset, om sagde, altså, ja, hun kunne bare, jeg kunne bare, altså du kan bare tage den. Så han kom slæbende med den der lille bitte kvist, og den er så blevet til de der kæmpe. Hold da op. På, det er så også tilbage fra 90 eller sådan noget. Hold da op. Hvor er naturen fantastisk. Ja, den er helt utrolig flot. Hold da op, jeg skal helt her tilbage for at få den helt med. Ja. Hvor er det vildt. Ja. Den er så groet noget hurtigere end den anden, der står, som er en hvid, som jeg plantede tilbage i hvad har det været, i en 90, tror jeg. Men grunden til, at de heller ikke er blevet større, er der på det område der. Det var den der græn, som jeg havde inde i stuen. Var den bare cirka en meter. Må jeg lige se, hvor stor var den? Den var cirka 1,78 meter. Var det sjovt. Den var, ja. Det var den der lille fætter her. Det var den der, som simpelthen bare blev så kæmpe. Hvor er det vildt. Men og så stod der også nogle store grantræer, ikke? Så for eksempel, altså rundt indtrunder og det der, har jo ikke haft de bedste betingelser for at udvikle sig. Er noget med jorden heroppe også? Ja, jorden, det ligger, altså det er tæt på Hederhill, og som er gammel morænelav. Moræneaflejring. Så jorden er sådan sandet, og altså ikke så sandet her, men alligevel. Men det ligger jo så til gengæld højt, som jo er en fordel i de her dage. Den nye ejer har undersøgt grundvandstanden, synes jeg var lidt interessant. Som hvis nok er noget med 12 meter eller sådan et eller andet. Hvor det meget hurtigt falder, hvis man kommer en lille smule længere ind i landet. Det kan man jo se bare på den her grundejerforening, som omkranses af Højbro Å, hvor der simpelthen er oversvømmelse op til husene, altså hvor det står op på nogle af husene. Hold da. De der tre tujaer, har de ikke også en historie? De har en historie, fordi de er fra... De er vokset helt sammen. Der var oprindeligt fire. Jeg havde sådan en... De tre gratier. Ja, men der... Ja, men den... Jeg havde sådan en tradition med at købe grøntsåret og købe enten små graner eller noget og bruge som til julegaver, sådan, eller på julevisit. Og så var det den jul, hvor Niels, min kæreste der, var syg. Så jeg kom ikke rigtig rundt med de der, så jeg havde stadigvæk fire tilbage af de der. De havde været altså ligesom cirka der, sådan den her højde. Havde jeg stadigvæk tilbage, og så tænkte, så sætter jeg dem herop. Men det var så kun de tre af dem, der er vokset videre, altså tilbage der fra 94 har det været, ja. Og det der er lidt, altså nu bliver det lidt sådan lidt nostalgisk, fordi på Niels' grav, han døde i 95, der skulle plantes tre taks. Jeg troede faktisk, det skulle være de der sukkertopper, men det var taks. Fordi han havde haft tre og sådan tre engle, der havde stået bag hans hovedpude, i sådan, hvor han lå lidt sådan en febervielse. Så det skulle det også være på, og er også på hans gravsted, de der tre engle, der ligesom symboliserer. Så på en eller anden måde, så er det sådan en pendant til det.
og de bare fået lov til at gro. Og de er stadigvæk enormt flotte. Men en skøn historie. Ja. Mm. Og så er de bare groet helt sammen. Ja. Men så ellers så er det her. Det er jo bare, jeg prøver bare at holde det nede. Altså hvis ikke jeg skulle... Fordi... Hvis ikke jeg havde solgt huset, så havde se jeg her, taget... Se her, man kan lige se solen igen. Ja, her. Så havde jeg taget toppen af det hele, netop for at få solen ind, ikke? Altså, hver en meter giver jo altså noget. Så det er noget med at holde så gode venner med genboerne, og så bare holde det her inde hos mig selv, som jeg gennem årene har kottet. Og så har jeg faktisk haft købt en ny rundt inden, sådan en design, og sådan nogle billige nogen i Netto, det er en 50'er eller noget, som så umiddelbart. Ser ud til at gro rigtig godt her. Og det er ligesom om, de sådan ikke kan finde ud af sæsonen. Nej. De blomster lidt på nogle mærkelige tidspunkter. Der er da store knopper på her. Ja. Men det var sådan lige en lille hurtig rundtur. Også de der grænder, de har jo altså også, dem har jeg jo klippet. Altså tidligere, der blev de simpelthen koldet ned også. Men nu, det har jeg så ikke gjort de sidste 4 år eller sådan noget. I indkørslen. Ja. Hvad er det, de hedder, de her stritter? Hvad er det for nogle? Det er gyl. Gyl? Det er selvsået. Der stod en over i hjørnet, som... Så resten her, det er simpelthen selvsået. Inden for de sidste 2-3 år. Skal vi gå ind? Det her, er det enebær? Det er en gammel enebær, ja. Og grunden til, at jeg holder det her, sådan også holder det nede, det er selvfølgelig for at få sol ind. Men så er det også fordi, jeg har åbnet her, så jeg kan køre bilen rundt og over under halvtaget der. Åh, smart. Fordi jeg plejer at have vinterdæk liggende og så jeg bare har skiftet vinter-sommerdæk over på terrassen. Hmm. Ja. Hvad så? Skal vi gå indendørs, eller skal vi splitte det op lidt, eller hvad har du lyst til? Skal vi sige slut her, og så tager ja, den indenfor? Ellers så bliver det lidt... Så slutter vi nu. Ja, ikke? Ja, men det var hyggeligt, du ville tage mig rundt på sådan en lille tur. Tak, tak skal du have. Selv tak.